Den 16. august 2012 var jeg inde på Christiansborg. Her var jeg med til et åbent samråd i Folketingets retsudvalg om legalisering af cannabis. Flere af retsudvalgets medlemmer stillede spørgsmål til justitsminister Morten Bødskov. Efter min mening var det Pernille Skipper fra Enhedslisten, der stillede de bedste spørgsmål. Hun spurgte blandt andet om, hvorfor han og regeringen har afvist et forslag fra Københavns Kommune om et 3-årigt forsøg med legale cannabisbutikker i hovedstaden. Det var ret nedslående at høre justitsministerens svar. Han brugte en masse gamle og for længst afviste teorier, der påstår, at cannabis er skadeligt. Det var gamle postulater, der for længst er afvist som uden hold i virkeligheden. Han sagde blandt andet, at man blev dum af at nyde cannabis, og ens intellektuelle formål blev reduceret med næsten 100%. Så sagde han også en masse andet sludder røv, og de eneste kilder, han brugte, var Sundhedsstyrelsen. Sundhedsstyrelsen er jo et organ, der traditionelt er negativ over for cannabis. Han brugte ikke nogen af de nye undersøgelser, der viser, at cannabis ikke er skadeligt. Han nævnte heller ikke, at cannabis bruges som medicin, blandt andet mod cancer og en masse andre sygdomme. Det synes han åbenbart ikke var værd at nævne. I stedet for at snakke med legalisering, endte det med, at han snakker med en yderligere kriminalisering. Han sagde blandt andet, at der snart vil blive sat mere politi ind omkring fristaden Christiania. Alt i alt var samrådet en farse. Det var dansk politik, når det var værst. Til sidst var der en kvinde, der tog et flag frem, hvor der stod Free the Weed. Og det vidste hun frem til medlemmerne af retsudvalget, hvorefter hun blev bortvist. Ingen kan være i tvivl om, det er det, folket ønsker. Vi har stemt, vi har hørt det, vi har diskuteret. Vi er trætte af det. Vi vil gerne have, at cannabisen bliver legaliseret nu. Hørt. Fri cannabis i Danmark. Det kommer før eller siden. Det var lidt af mine indtryk fra det åbne samråd i Folketingets retsudvalg om legalisering af cannabis. Til sidst vil jeg sige, at jeg synes, det åbne samråd i Folketingets retsudvalg bør gå om. Justitsministeren skal læse ordentligt på lektien og finde nogle andre kilder, der ikke er så negative over for cannabis. Der er masser af mennesker, der ryger cannabis, og før eller siden vil der komme fri cannabis, for det er et massivt krav fra befolkningen. Fri cannabis nu. Claus Trier Tuxen, Hamperpartiet, fra Christiansborg. Hej.